Hvad så alle sammen, og velkommen til Sungamer. Og ikke bare Sungamer, men Sungamer Racing, mand! Jeg har lavet min egen racingkanal, og jeg er på vej til Rødby nu for at køre noget lækker go-kart. Og jeg har kørt noget go-kart før, men det er noget hundekvik i noget ungdomsskole. Så nu er det på vej til Rødby i min egen go-kart, 125 senior, som kan køre 130 i timen, så det bliver rigtig lækkert. Og nu er det bare ned til Rødby og sætte nogle fede omgange. Nu er det tid til at komme ud og lægge nogle flere omgange. Karten den er på vej over på pitbanen, og så skal den bare udkøre. Nu er vi klar. Og i stedet for at jeg skal være racerkører, så tror jeg skal være gartner. Der skulle i hvert fald lige slås noget græs. Hold da kæft. Det var fandme hurtigt. Min hurtigste omgang er nu 57-12 sekunder. Så rigtig godt resultat indtil videre. Så jeg kørte lige 11 omgange og kom op på en maksimum temperatur af 48 grader på min køler. Men planen er nu, at vi tager karten op, kigger efter løs bolde og sådan noget. Og så er det bare om at komme ud og lægge nogle flere omgange. Hvorfor holder jeg herude på banen? Jeg tror, jeg kommer til at overstyre min bil. Man kan sige, super, men det er klar til at starte igen, og pakke sammen, fordi banen selvfølgelig lukker. De her dæk her, de er allerede ved at være
er godt brugte. Jeg startede ud med nogle helt nye dæk, og der er sgu ikke mange omgange tilbage i den her. Jeg kom ned på 55,4 sekunder, så det synes jeg er rigtig fedt at komme derned. Men det var sådan set det. Sindssygt mange gange tak, fordi I vil se med på den her video her. Det gør mig virkelig glad, at I vil følge med på min racing-kanal. Og ja, ses.